Hej så. Jeg skal i dag fortælle lidt om den bibelske problemmyte og løsningsmyte. Og jeg vil inddrage nogle af de tekster fra Bibelen, fra de forskellige bøger. Først så vil jeg lige hurtigt oprise, hvad problemmyten og løsningsmyten er. Problemmyten går ud på Adams syndefald. Altså hvordan han bliver overbevist af slangen til at spise af kundskabens træ, og dermed blive dømt til et liv med pinsler og besvær. Og altså som et symbol på, at mennesket er syndigt. Og løsningsmyten er jo så Jesus som værende, hvad kan man sige, Adams modstykke. Jesus er syndfri, og Jesus påtager sig menneskers synd. Og hvis vi tror og beder, så får vi altså frelse. Og det er ligesom måden, vi kan løse problemet på. Nu vil jeg så gå videre og fortælle lidt om de forskellige kapitler, jeg har skulle læse i Bibelen. Det første stammer fra det gamle testamente. Det er første Mosebog, hvor altså, som hedder skabelsen, skabelsesberetningen. Og det er jo så selvfølgelig, at Gud skaber jorden. Han skiller nat fra dag og himmel fra hav og hav fra jord. Han skaber planter og frugter og dyr. Og til sidst skaber han mennesket. Og mennesket skal så herske over de her ting. Og Gud, som der står flere gange, Gud så, hvor godt det var. I kapitel 2 i første Mosebog, der skaber Gud så manden. Og Gud siger, at han må ikke spise af kundskabens træ. Herefter skaber han så kvinden, som han skaber af Adams ribben. Fordi han så, at Adam kunne ikke være alene på jorden. I 3. Mosebog, kapitel 1, der møder vi så for første gang den her slange, som overbeviser Eva om, at hun skal spise af træet. Og den siger til hende, at jeres øjne vil blive åbnet, og I vil blive som Gud, og kan kende godt og ondt. Og Eva, hun spiser så det her æble, og får også Adam til det. Hvorefter Gud jo så forviser dem fra Edens have, fordi de ikke lyttede til ham og adlød hans ordre. Og han siger så, at de skal dyrke agerjorden, og de skal... Eva skal føde børn i stor smerte, og de skal med møje og besvær, skal de skaffe sig mad og så videre. Og det er så her problemmyten ligesom bliver skabt. Altså at vi nu er mennesket syndige. I 5. Mosebog, i 5. kapitel, der bliver så introduceret til de 10 bud, hvor Moses forkynder Herrens ord til israelitterne. Og det er så altså her, at monoteismen bliver understreget. I må kun have én Gud, er blandt andet et af de 10 bud. I må ikke lyve, I må ikke stjæle, og så videre. Og Gud anskuer altså her mennesker, som er syndige, og de skal bede og tro for at få frelse. Det næste kapitel, jeg har læst, det er fra det nye testamente. Det er Johannes evangeliet, som omhandler Jesus dåb. Og Gud sender altså Johannes døberen, som døber Jesus. Og han åbenbarer Jesus for Israel. Og det sker ved, at en due daler og bliver over ham. Og Gud siger til ham, at det er ham, du ser ånden dale ned over og blive over, der døber med Helligånden. Jeg har set det, og jeg har aflagt det vidnesbyrd, at han er Guds søn. Det næste, jeg vil læse, er også fra det nye testamente. Det er Matteus evangeliet, kapitel 5, som altså er den her bjergprædiken, hvor Gud fortæller om de 10 bud,
som Moses skal fortælle videre. Han fortæller om konsekvenserne ved at bryde de her bud. Det er igen, vi vender tilbage igen til problemmyten, at mennesker er syndige, og I skal altså overholde de her bud for at blive frelst. Efter det læste jeg Markus evangeliet, som altså er nadveren, hvor Jesus og de 12 disciple sidder ved bordet, og Jesus fortæller, at en af dem vil forråde ham. Og det leder så videre til Jesus korsfæstelse og hans død og hans begravelse og genopstandelse. Til sidst læste jeg Paulus brev til Galaterne, og nu begynder det lige så stille at dreje sig hen på det billede, som jeg har her på skærmen, fordi det brevet til Galaterne handler meget om lovgerninger eller tro, at man altså ikke kun får frelse ved at følge de 10 bud, man skal altså også tro på Gud og bede, ellers kommer man ikke i himlen. Og for at gå i gang med en lille analyse af det her billede. Billedet hedder, på engelsk hedder det Law and Gospel, som værende law, altså orden, lov hedder det på venstre side, og gospel, som jeg vil tro er et andet ord for tro og tilbedelse af Gud. Og man kan se på den ene side, på venstre side, der kan man se Moses med den her tavle, hvor de 10 bud står på. Og den her mand, som altså bliver fordrevet i helvede af de her dæmoner og det her skelet her, som er et symbol på død. Og det gør han, fordi at han ikke tror. Han tror ikke på Gud. Han lever kun efter budene, men han tror ikke på Gud, så derfor kommer han ikke i himlen. På den anden side, der ser vi her, man må gå ud fra, at det er den samme mand, men her, der har han altså valgt at tro på Gud og bede, og han kigger op på Jesus her, og her der ser vi Jesus på korset. Her ser vi Jesus som genopstanden fra de døde. Vi ser hans grav i baggrunden. Og på den her side, der kan vi så også se blandt andet træet her, som det også stod. At man ser her, at på den her side er der altså blade på, det er der ikke på den anden. Og det kunne være et symbol på, igen, på frelse. Hvis du vælger at tro på Gud og på Jesus, jamen, så er alt godt. En anden ting, jeg også bed mærke i på den her side, er hernede i hjørnet, noget, der i hvert fald ligner et skelet, og måske den her dæmon, og Jesus, der altså står her med det her spyd. Og det ser jeg jo som et symbol på, at Jesus påtager sig, hvad kan man sige, frelsen af mennesker. Han, det er ham, der, hvis vi tror på ham, så passer han på os, og han forbander alt det onde. Noget i den stil var ligesom min tolkning på det. Hvad kan man ellers sige? Jo, vi har jo selvfølgelig her i baggrunden på venstre side, der har vi jo Adam og Eva og kundskabens træ. Og jeg vil gå ud fra, det slangen, man fornemmer her, snosamtræet. Og det er jo altså igen symbolikken i, at det er her problemmyten opstår. Og det er her, at mennesket bliver fordømt. Vi ser Gud oppe i himlen her, som fordømmer Adam og Eva. Og på den anden side her, der går jeg ud fra, at det er Golgata og korset, som Jesus blev korsfæstet på. Det var alt, hvad jeg havde at sige.
om det her. Tak for nu.